Vi ska ha uopførelse här om någon timme. Och så väntar man på det här stora ögonblicket då. Det här ögonblicket är ju det här magiska med att jobba med konst eller scenkonst. Lyden bliver mere og mere fjerne. Men min veninde kan ikke få kontakt. Det er ligesom at være i en underlig drøm. Jeg åbner øjnene, og jeg ligger i en kæmpe stor voksen seng. Der ligger en nede i den anden ende af lokalet. Han visker til mig ned fra sin seng. Næste gang jeg vågner, så er han der ikke. Mine forældre, de er der sjældent. Jeg føler en voldsom ensomhed. 14 dage senere, så henter mine forældre mig. Og så bliver der ikke snakket. Her er mit liv. Her skjuler jeg mig. Her er mit skab. Her er mit liv. Her er jeg. Så det händer någonting, man går ner i en djup koncentration och så händer det någonting på djupet. En sån här slags alkemi.